Men pyt være med det. Det er jo ikke det værste sted at fare vild her. Jeg er sulten, så jeg kæmper mig igennem den. Så må vi se, hvad maven siger bagefter. Ja, det er ikke rigtigt, Malte. Du lyver. Igen. Og jeg vil komme til at drikke meget kaffe. Faktisk er der i hele området alle mulige seværdigheder. Det må simpelthen være byens mest populære café. Jeg synes jo, det var spændende herovre, for der var noget, man måtte røre ved. Jeg er bare i svime over det her sted, altså. Ardalis, du kan et eller andet.